Hej og godt nytår. I dag vil jeg fortælle en lille smule om, hvorfor professionel fyrværkeri det er lidt farligt for folk at rode med, hvorfor der er nogen, der kommer galt afsted hver år. Typisk er det sådan noget som krysantemumbomber. Her har det to tomme skaller. De vil jo på en færdig krysantemumbombe, vil de være fyldt op med krudt. Og det her det er til en 3-tommer, som er en forholdsvis lille, men stadigvæk meget kraftig. En af de ting, folk tager fejl og kommer galt afsted med, det er, at sådan en krysantemumbombe, eller en luftbombe, som den egentlig hedder, den er forsynet med sådan en lang lund, og så kan man godt tro, at man har masser af tid til at komme væk. Men de lunder, der sidder på, den sidder der ikke på grund af, at der skal være en lang forsinkelse. Den sidder der, fordi at bomben sænker man ned i et rør, og når man har gjort det, så skal lunden kunne op derfra, så man kan montere fyrværkeriet. Professionelle fyrværkere, de vil gerne have, hvis de monterer el-tænding, jamen så skal, når el-tænderen tænder lunden, så skal den egentlig suge sig afsted så hurtigt som muligt. Derfor så de her lunder, sådan noget som man kalder fast match, det er beregnet til at brænde øjeblikkeligt. Så hvis man står her nytårsaften lænet henover, og man har fået fat i sådan noget her, så tror man, nu kan jeg tænde, og så har jeg masser af tid til at komme væk. Det har man altså ikke. Og så er det, man bliver ramt i hovedet af den her. Det her det er sådan noget ganske almindeligt visco-fuse, som der sidder på det er det, man kalder sikkerhedslunter, der sidder på det meste fyrværkeri. Det kan man stort set kun tænde i enden. Der skal i hvert fald meget varme til, før det bliver tændt midt på. Og det er det, som folk er vant til. Nu vil jeg prøve bagefter lige at lave en demonstration med, hvor hurtigt det brænder i forhold til den anden. Visco, det brænder ca. 1 cm per sekund. Og sådan er det med de fleste typer forsinkelseslunder. Men nu prøver vi lige at lave en demonstration af, hvor hurtigt det brænder. Og hvorfor det er, man kommer galt afsted.